Hej, jeg vil gerne vise jer min lille singleplayer. Ja. I starten var jeg så survival, men nu er jeg så kommet i kreativ. Jeg startede med at jeg bare lige fandt sådan en lille landsby, og så flyttede jeg bare sådan ind i her. Og så jeg ned, og ja, i starten var det så de her ting. Og så, så tænkte jeg, hvorfor ikke lave noget større? Så jeg startede med at bygge sådan et træhus, hvor jeg så brugte kreativ mode, og nu kan jeg så ikke slutte fra igen, hvor man så trykker her, og nogle gange lykkes det, nogle gange gør det ikke, men skal vi bare, lidt lortagtigt, men så er det sgu lige meget. Ja, går man op, så her, jeg er flyttet ind i et andet hus, og jeg har taget alt væk. Men så her er der lige min bog og min seng, ja, standard, og min lille jacuzzi. Og så, så går vi så ned her. Helt ned. Lidt, ja. Så har jeg også, her lavet min lille kakaofarm. Og så høstefarm, ja, hvad fanden det hedder. Og så her har jeg så samlet sådan en vogn, så de ikke gider at flytte sig. Jeg kan også mærke det ikke, vel? Så må jeg vist bare, ja, så går jeg bare. Ja. Så har jeg bare lavet sådan en lille togstation ned til det. Jeg gider ikke at gå her vejen op hver gang jeg skulle ned i mine. Så er der sådan en lille mine, som jeg så kom ned i. Så min ven hjalp lidt med. Sebastian Bühler, som jeg lægger et link ned af hans blog nede i bunden på Facebook. Det er lortagtigt, at de der mennesker, de går derned. Nå, så herhen, jeg fandt sådan en vildt fedt hus, der var ude, eller vildt fedt sted, der var ude i mine. Så der tænkte jeg, så må der være et lille skak til den, eller sådan en lille gang til den, så jeg tog sådan, sådan en lille gang til den. Og så skal man bare ned, og det er lidt langt ned. Men det var bare sådan et sted, jeg tror der var et eller andet spawner eller andet, hvor det så bare var sådan et rigtig stort sted. Så her kan man så gå ud og mine. Og her kan man også mine. Og så kan man bare gå videre. Mine igen. Sådan en slags lag. Det er en lortemus, der larmer lidt meget her. Så synes jeg bare, at det her, det ville være vildt fedt, hvis jeg ikke havde haft sådan en hus og sådan noget. Og så kan man så altid lige gå ud og mine og sådan. Whoop-tip, så kommer vi lige op igen. Ja, det var så den lille mine. Så ja.
så har jeg også lavet sådan en lille hus, fordi jeg synes, der var lidt for let hus. Fordi der var, der var ikke så mange huse til så mange village. Det er så det her hus, jeg har brugt vildt lang tid på. Det er helt sindssygt. Jeg ved ikke, hvorfor det tog så lang tid, men ja, så må jeg lige se ind i. Prøve at efterligne mit andet hus, men jeg tror ikke, det er så godt. Det er noget, hvor jeg kan bygge. Så kan jeg her. Så vil jeg lige tage lidt ud. Så kan man få en rå bøf. Og en rå kylling. Og et råt svinekød. Og så kan man så gå hen og stege. Og så går man op ad den her trappe til ovenpå. Så har jeg en lille bar. Og ja. Og det der seng. Så ud, sådan at jeg har lidt udsigt. Så nedenunder kan jeg lige se, at man kan, hvad man nu kan lave, ja, det har man altid kunne lave, så man kan lave lederen om til andre farver, og så bare de bedste våben. Ja. Ja. Så, ja. Det var bare det. Skal vi lige se nu. Ja. Spider-Pigman. Det var min fætter, der valgte, at jeg skulle have det her. Men vi ses. Håber I ser med på min lille kanal. Og så til den der hjalp mig med mine, lægger jeg lige et oplevelse, som jeg meget gerne, hvis I har Facebook. Like ham og del den rundt, men det må I jo selv om. Jeg lover ham bare at sige det i næste video. Ja, vi ses for den her gang. Hej.